Jeg har været i Los Angeles på University of Southern California i 4 uger. Faglig har det også givet mig mulighed for at networke med alle de her studerende og praktisere ergoterapeuter i hele verden. Så jeg skal for eksempel ned og holde nytår med en af dem fra Barcelona. Og det har jo bare været super fedt, at man også kan spare med folk fra andre lande. Jeg har altid gerne ville præge min uddannelse internationalt. Jeg er glad for at rejse, og jeg elsker at møde nye kulturer. Men det har også været for at få et supplement til den uddannelse, vi har herhjemme. Men der var mange overvejelser, inden man tager afsted til sådan noget her. Og økonomien og det, at man tager alene afsted, det er jo selvfølgelig noget, man skal være klar på. Jeg valgte, at det var det værd, hvis jeg ville have noget ud over, og ikke bare tage en uddannelse. Skolen hjalp mig i forhold til, hvordan sådan ansøgningsprocessen for at søge ind på det her sommerskole, fordi det er meget eftertragtet, så det er sådan en udvælgelsesproces, man også går i gang med. Det har også været en hjælp for mig at have en sparringspartner i forhold til, hvad gør jeg lige med det her, fordi det har været overladt meget til mig selv, at jeg skulle gøre det, men jeg har altid haft en international koordinator, der kunne spørge om hjælp. Og hvordan gør man lige det her? Og hun har også været god til at finde ud af, hvor kan jeg så søge bare lidt penge, der kunne støtte, at jeg kunne tage sted. Jamen overordnet set vil jeg sige, at turen var det hele værd. Der er selvfølgelig noget selvbetaling, men det tager man med, hvis man får det ud af det, som man håber på. Det fik jeg. Både personligt og fagligt står jeg bare stærkere og mere selvsikkert. Et godt råd til for at tage afsted, det er, at du skal sætte dig ind i, hvad det er, du vil have ud af dit ophold. Find ud af, om det sted, der er muligt, om det kan give dig det, du vil have ud af det. Så sæt dig ind i det. Det er mit bedste råd.